Okay, von Kulerik. Von Kulerik på Broadway, der gør man altså noget for sagen her. Der skal man ikke lige have drukket det kolde kaffe og spist citronmånen her. Der bliver altså reageret prompte. Så det kunne vi lære lidt af. Det er service på et meget, meget højt niveau, må man sige.